denne video viser vi, hvordan aktivering af Genbrug 24/7 fungerer i Affald Kolding-appen, efter at man er registreret med NemID på Kolding.dk. Aktivering skal foretages for at give appen og telefonen mulighed for at åbne bommen på vegne af brugeren. Man åbner appen og vælger Af med affaldet. Herefter vælges Genbrug 24/7. Er det første gang funktionen benyttes efter registrering, så skal aktiveringsprocessen automatisk starte. Man vælger Start aktivering, så henter systemet automatisk mobilnummeret for den registrering, der er foretaget i appen, og matcher det med registrering via NemID. Der sendes nu en sms med den kode, der skal indtastes. Koden indtaster, og man vælger Bekræft kode. I det her tilfælde indtaster vi en forkert kode, så får man en besked om at indtaste den rigtige kode igen, og det gør vi så. Herefter er registreringen gennemført. Vælg Afslut registrering, og Genbrug 24/7 fra appen er klar til brug.